har Danmark nogensinde haft besøg fra verdensrummet. Du kan tro, det er hverken flyver eller noget. Det er en UFO. JPTV viser i samarbejde med Skandinavisk UFO-information i en række indslag de bedste billeder og videoer fra UFO-arkiverne. En novembermorgen i 1971 er en mand ude at tage billeder ved havnen i Aarhus. Og så da han kommer hjem, og han ser ikke noget, da han tager et billede, men da han så kommer hjem og så fremkalder filmen, så opdager han så, at der befinder sig noget, der ser lidt underligt ud, mildest talt, på den ene side af billedet, altså i det ene på billedet. Den dag i dag er der stadig ingen forklaring på, hvad objektet på billedet er for noget, også selvom Skandinavisk UFO-information har undersøgt billedet nøje og gerne vil finde en naturlig forklaring. Og det har vi jo så gennem tiderne arbejdet en del på og ligesom prøve at forklare, og der kan vi altså ikke lige pege på nogen kan man sige, en logisk forklaring på det her. I 1990 blev billedet sendt til USA til en computerfotografisk analyse. Her blev kanterne på billedet fremhævet, og det ser ud til, at kanterne på objektet er lige så skarpe som på huset. Og det er blandt via de undersøgelser, som vi har konkluderet på baggrund af, at der er sandsynligvis tale om et eller andet fænomen, som har været på rimelig stor afstand af fotografen. Toke Havnstrup tror heller ikke på, at der er tale om en fremkalderfejl. Ofte kunne der opstå sådan nogle pletter af forskellige art, som var sådan nogle bobler eller ting, der i fremkaldervæsken, eller fejl, der opstod. Og i og for sig kunne det godt have været sådan noget, bortset fra, at vi ikke har set noget, der ligner lige præcis det der, og vi har ellers set mange gennem tiden. Men burde fotografen ikke have set objektet, da han tog billedet? Vi har også mange folk, der kommer og har taget billeder af et eller andet, som vi bagefter kan forklare som noget helt naturligt, men som heller ikke har set det, mens de tog billedet. Så det kan have noget at gøre med, hvor hurtigt det bevæger sig i givet fald, hvor fotografen har haft sit fokus, kan man sige, og sin opmærksomhed. Og hvis han nu for eksempel måske har haft mere fokus på nogle af de ting, der foregik til højre, så har han måske ikke lagt mærke til, hvad der har været til venstre, og der kan være mange forklaringer. Så hvad er status på billedet i dag? Det ser ud til, at det er noget, der er uden for, kan man sige, kameraet, altså noget, der er blevet fotograferet på himlen. Spørgsmålet er også, om der kan være et eller andet, der er fløjet forbi eller kommet forbi, og det behøver skam ikke nødvendigvis være væsener fra Mars eller noget, men det kunne måske også være noget helt andet, som så på en eller anden måde er blevet set i en vinkel. Længere kan vi nok desværre ikke komme nu, fordi billedet simpelthen er så gammelt, det er fra 71 jo. Og nu er det nærmest muligt at skaffe oplysninger, der kunne bruges til at undersøge det nærmere. Dermed er det stadig uvist, hvad der blev taget billede af på havnen i Aarhus en novembermorgen i 1971.